Okay, nu er Nikolaj. Wooden pickaxe! Nej, ikke en creeper, ikke en creeper. Jo, hvis den springer, så springer den også. Nej! Prisen derhen. Ja, Eller, jeg hvad kan vi ting? min wooden pickaxe! Nej. Skal I have mine ting, yes? Min wooden pickaxe. Jeg skal have min wooden pickaxe. Min wooden pickaxe. Wooden pickaxe. Jeg skal lige have mit sværd. Hey, giv mig mit sværd. Giv mig mit sværd. Okay, nu skal jeg nok have min boner. Og min boner. Jeg skal også have min boner. Nej, min pil og min boner. Min pil og min pil. Nej, jeg har ikke fået min boner endnu. Jamen, vi skal lige nok Enderman. Få Enderman. Den er altså. Jeg tror, det er videoer i morgen. Parentes. 3. december. Og vi optager dem den. Fuck! Boner igen. Jos, jeg har fået min pickaxe igen. Hvad? Ja, den ligger her. Jeg vil nok... Okay, jeg vil nok et eller andet ved... Prøv at se, hvor mange monster der er. Der er en zombie med læderarmor. Fedt nok. Se, Jannik, er det rigtigt? Jeg har fuld lavet armor. Værhedsrettende server på. Det er med power of the boner. Jeg har kraftigt med at vide, hvorfor det er, den blokker så meget. Jeg bliver ved med at ryge frem og tilbage. Hvad fanden det der end? Ej, hvorhen er vores læderarmor? Fald ned. Nej. Jeg har glædet mig til det læderarmor. Jeg vil helst have det. Når man er pisse uheldig i terrarie. Ulala, jeg er ikke på filmbilledet. Er det ikke bare lækkert? Ej, det er faktisk... Og så jeg kigger på det. Nej, vi gør. Lige på mig som den person, ikke også? Og så på. Ja. Kom, jeg ved det eneste, jeg ser på ens profilbillede, det er klamp og monster. Ja, jeg synes bare lige... Der er lidt dårlig forbindelse, det her Skrid på mig. Ja. Jannik, jeg har en idé. Prøv at se her. Nu sætter vi en masse vand her, og så Enderman så derovre, de dør automatisk. Nej, fordi de teleporter sig bare væk. Og så får vi den skid ud af den. Måske kan vi være heldige end der for en enderpearl. Hvis det er vi ikke. Jannik, vi sætter stadig noget vand, okay? Fordi så bliver monsterne drevet ind mod midten. Du tager ikke mine ting. Creeper! XP! Bone! Og boner! Boner? Altså boner! Og boner! Yeah! Okay, jeg skal... Jannik, vil du lige filme min buckets op, mens jeg hopper ned og dør, fordi jeg har brug for noget liv? Fint nu! Ej, det gjorde jeg bare ikke, det der. Døde du? Nej, jeg falder ned. Nej, du gør det. Med en boner! Okay, det er fucking ned. Jannik, det gjorde du ikke. Med en boner! Du får ikke ned med en boner. Det gjorde jeg kraftedeme. Ej, Jannik, nu må du kraftedeme tælle sammen. Jeg faldt ned med et sværd. min bucket. Jannik, giv mig den der bucket, okay? Den ligger i kisten. Jeg faldt ned med et sværd med et liv tilbage. Men det er ikke rigtig noget værd. Det er ikke engang din pik værd. Min pik er altså meget værd, jeg er meget pik. Nej, den er... Hey, har du... Nej, det har du ikke. Jannik, for du har ikke noget. Du har ikke noget dernede. Hold nu op! Ned! Det håber jeg, det ville sige. Det værste var, at jeg lige havde taget et stik og to Bonen! og en stenpickaxe på mig. Et stik og en stenpickaxe, der havde jeg lige taget på mig. Okay, Jannik, det håber jeg godt. Jeg har fjernet de hullerne her, på grund af at vand, det søger efter det nærmeste hul. Og så kommer vand til at se ud af fuck. Har du et stensværd til mig? Eller bare 2 sten og en stik? Så. Hvor er den sidste? Der. Ikke nogen træpickaxe. Faldt du ned med træpickaxen lige før? Yep. Har du træpickaxen på dig? Nej. Har vi ikke en stenpickaxe? Nej.
Jannik, vi har tænkt det dog om. Vi har en masse oak wood. Ja, jeg vil lave en pickaxe. Det var løgn. Hvad skete der med vores stenpickaxe? Den sagde jeg lige, at jeg lige faldt ned med. Ej. Er du nogensinde til, hvad jeg siger? Nogle gange sker det. Ikke lige dig. Ja. Hvem kan lide? Okay, det er et spørgsmål. Hvem kan lide mig? Det ved jeg ikke. Det er ikke. Jeg skal hoppe Ja, og måske spørger jeg, hvorfor at jeg ser de her underlige ting over her. Men det er fordi, at så bliver det ikke til is. Det lærte han af mig. Nej, jeg gjorde. Det tror jeg så også nok lige det gode. Nej, det gjorde jeg kraftedeme ikke. Det var da sgu da mig, der skulle lave det der på vores... Ja, det var dig, der skulle lave det, men hvem siger, at det var dig, der lærte mig det? Bitch! Det var da sgu da mig, der lavede den først. Og så fortalte jeg det så til dig bagefter, efter det vi lige havde spist. Ja. Og hvem tror på det? Bitch! Det gør alle. Skriv ned i chatten, hvis du tror på mig. Og det gør jeg ikke. Skriv ned i kommentaren, hvis I tror på mig. Skriv ned i kommentaren, hvis I tror på Jannik. Nu får vi sådan 10.000 kommentarer om, at de tror på mig. Ej, ved du hvad? De skal ikke gøre det. Fordi ved du hvad der sker? Så spammer de simpelthen vores chat, hvis det er. Så tror jeg simpelthen bare, chatten den bliver spammet, men jeg tror simpelthen bare sygt meget på Jannik. Hvem gør lige det? Og jeg synes, han skal komme hen til og så en eller anden adresse, som de så bor på. Og jeg har en rigtig fed seng og en masse kondomer. Og han skal med det samme. Jeg har brugt en resistance. Så bliver chatten meget overspillet med det. Så siger vi det. Jeg glæder mig bare sådan til på torsdag. Hvorfor? Jeg ved ikke, hvad vi skal lære på torsdag. Jeg kommer til Lejersken. Så skal vi snakke på puberteten. Og Jannik, Magnus' storebror, han sagde, at hvis vi bare nævner ordet bolle eller sex, så begynder hun at komme med et kæmpe emne om det. Okay, jeg kan egentlig ikke se, hvorfor at jeg satte lavede et hav herude. Hvorfor Endermanden, de er væk? Nå, det skulle redde nok. Det får Endermanden, de ikke er her, og så Det dør de. er fucking svært. Og spawner de overhovedet i vand? Ja. De kan godt spawne i vand. Jeg tager ved her. Du har ødelagt det hele, fordi at alle skillsene, før vi når at komme hen til dem, fordi det tager så lang tid at komme hen til dem, der har de kraftigt nået at skyde os 70 gange. Nej, fordi... Nu laver jeg simpelthen noget, som vi alle sammen vil elske. Ja, Jannik, det gør jeg også. Prøv at se her, Jannik. Skal jeg vise dig, hvad vi gør om? Jannik, prøv at se her. Prøv at se her. Nu kan du bare gå herover. Whoop. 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 Så kan du gå herover, så kan du komme over til skeleton. Så kan du hoppe ned i vandet her, så kan du backstep. Ej, nu skal du kraftedeme lige se her, hvordan en mester gør det her. Hvem gør det? En mester. Nu skal du se her. Er det dig? Ja, så ser du en båd. Ja, jeg skal også en båd. For helvede. Sorry. Ej, fuck, det er svært det her. Nej, jeg faldt ned i båden. Jeg kan ikke komme ud. Hvad fanden er der med båd? Jeg tager ingen skade, når jeg er i båden. Ved mig, der sidder du oppe på kanten lige nu. Ja, jeg falder ned med mig. Og jeg tager ingen skade. Skal jeg sørge for, at du falder ned? Nu falder du ned. Jeg falder bare ned i... Jeg er sådan over 1000 blocks under bedrock. Ja, okay. Nu tager jeg skade. Ja, det er fordi, at det var bare mig bug. Det er fordi, du først lige er blevet skubbet ned her for lidt tid siden, faktisk. Fordi der har jeg skubbet dig ned. What the fuck. Ja, og videoen, den stopper snart. Au! Jeg tror snart, vi stopper videoen. Jeg sejlede galt. Over hav.